Jeg prøver at Hej, tage Dana. med. Ja, du kom selv derop. Ja. Jeg tror ikke, hun kan komme med igen. Ej. Jo, det er det. Jeg lader mig aldrig stille. Prøv at se, om hun kan igen. Skal du op igen? Ja, du kan nemlig godt selv. Eller hvad? Ja, du kan. Kom så. Ej. Klovn. Hov. Nå. Nej, du er ikke varmt, så.